I dag i studiet en stand-up-komiker, der skal ud på et show, han har lavet nogle gange før, og en, han laver det sammen med, og så ved jeg ikke, hvad der sker senere. Alt det her, intet mindre i Brian Mørk Show. Velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er Gargamel, og jeg har et show. Hvad smøde for det? Ja, det kunne i virkeligheden være hvem som helst, der hedder Gargamel. Det var derfor, jeg spørger, om det er ham for Smølfund, ja. Og så kan jeg sige, nej, det er det ikke. Okay. Det er en anden Gargamel. Og så må du google, hvis du gerne vil vide, hvem det er. Nej, jeg skal bare vide, om det var ham for Smølfund. Ja, det var lytterne, jeg snakkede til der. Okay. De kunne så google, hvis de kunne tænke, er der andre Gargamel? Og så tænker jeg, ja, det er der højst sandsynligt. Prøv at google engang, så bliver du også klogere. Vi har altså simpelthen så vanvittigt spændende gæster i studiet. Det er du vant til, som lytter af Brian Mørk Show. Vi har lavet 250 afsnit. Jeg kan ikke huske præcis, hvor mange der er. Og det bliver jo bedre og bedre hver eneste gang. Det er utroligt, det kan lade sig gøre. Men det er fordi, at du altid har bedre gæster med, end du havde sidste gang. Det er lige præcis rigtigt. Og selvom det er de samme gæster, jeg har haft med forrige gang, for eksempel, så er det som, de bare er blevet bedre. Er du også blevet bedre? Nej, jeg tror, jeg er den eneste konstant. Jeg har måske ordentligt. Jeg tror, det eneste, der er konstant, det er lytternes jævne forventninger, som gør, at det her kan ride. Der er en lille chance for, at jeg faktisk bliver dårligere og dårligere, for det ikke skal være løgn. Jeg sidder lige her og prøver på at finde et bibelcitat sendt ind af en lytter. Og så vi har her et bibelcitat sendt ind af, det vi gjorde sådan tidens morgen, kan jeg fortælle. Vi har haft et bibelcitat til at starte showet hver gang. Og vi har et fra Elias Hagemann. Ja, det er et navn, I kan genkende. Det er, fordi han har sendt mange ind. Han er meget, meget flittig. Og det er fra Elskovens uddatering, bog 41. Panolium mærkede efter og kunne ikke længere finde ud af, hvem han var. Mørket havde hurtigt lagt sig, og tabet fra gårdsdagen kunne tydeligt mærkes gennem betændte krasmærker. Men beslutningen var absolut. Han skulle lave den frysepizza-tapet til brystkassen. Og det er... What? Det er... What? Det må være fra lovsangene, tror jeg, et eller andet sted derfra. Ja, han må vel have sit eget evangelium snart. Ham, der har sendt... Ja, Elias Hagemann, han har skrevet en halv bibel på det tidspunkt. Det er ret utroligt med ham. Men er det der ikke planket for inden for 9gag i virkeligheden? Det er alt jo. Ja. Altså det her show. Selv Bibelen er de sprøde mandestemmer, du allerede har hørt nu. Det er muligt, du kan genkende dem begge to, fordi at, du har hørt dem i Brian Mørk Show før. Den ene har du hørt rigtig, rigtig mange gange i Brian Mørk Show før, og den anden ikke helt så mange gange. Men lad os gå uret og bordet rundt og sige velkommen til... nej, det gør vi ikke, fordi vi skal snakke først om dit show. Velkommen til Heino Hansen. Velkommen. Tak, Brian. Og så var lige helt uhøfligt her, så også velkommen til Palle Birk. Velkommen til dig også. Mange tak. Vi kommer lige tilbage. Du skal lige have bare munden tættere på mikrofonen. Så kommer vi tilbage til, hvorfor du er her også lige om lidt. Men Heino Hansen, du har også siden tidernes morgen lavet et show, som gik ud på noget så vanvittigt, som at man skulle dukke op som publikum, og så holdt du en fest. Ja. Mere eller mindre, ikke? Ja, man mødte et drop, og så drak vi os fulde sammen. Ja. Ja. Og det er et show, som har imponeret mig helt sindssygt. Tak. Du har lavet det flere år i træk. Tak. Det er ikke det, du skal lave nu. Nej, det var Heino i hegnet. Ja. Ja. Du har simpelthen valgt at lave Heino i hegnet, og lige bagefter vil du også lave et one-man-show. Jamen altså, det er jo fordi, at det lyder så vildt med to shows på et år, men hvis man ikke skal forberede nogen af dem, så kan det jo, så er det jo nærmest nemmere end at forberede et. Og Heino i hegnet, det er jo en fest. Og min nye show her er jo så et impro-show, og det betyder jo, at jeg skal forberede 0. Det er det, der er så pisse fedt med impro. Ja. Det er det bedste i hele verden. Det er det. Hvad er det for show? Hvorfor er det impro? Det hedder I Know What You Did Last Summer. Og så er det er en blanding af... Det er en blanding af... Ja, hvad skal man sige? Publikumsinteraktion og decideret impro-comedy-spil. Skal jeg forklare, hvad det handler om? Kan I hygge jer? Ja, det må du meget gerne gøre. Jamen, det er, altså, hvis man beslutter sig for at gå ind på heinohansen.dk og gribe en billet. Og det gør man. Der er kun 3 shows. Der er Aarhus, Odense og København. Så vil man opleve det scenarie, at jeg spiller en karakter, der hedder Heino. Mm. Som er radiovært. Det er ikke sindssygt virkelighedsfjernt, hvis man lige zoomer ud. Hvordan finder han på det? Det er ham, der skal lave impro. Hvad hedder det? Nej, men jeg spiller karakteren Heino, som er radiovært på en lokal radio, som synes, at det er verdens kedeligste radioprogram. Og snakker om ugens bær, gæt en lyd, og hvilken semikendis fætter har følelse af det. Alle de der ting, ikke? Han får nok af det. Han vil gerne lave et program, der involverer lokalbefolkningen. Altså et 100% lytterbaseret program. Han får en uge af chefen til at eksekvere. Og se, om det her bliver en succes. Og så er det publikum i salen, der er lokalradioens lyttere.
og så skaber vi det her program sammen. Og så beder du dem om at komme med, hvad det skal handle om? Altså, jeg vil ikke sidde og afsløre det hele her, men de kommer til... Det kan du heller ikke. Du ved ikke, hvad der kommer til at ske. Ja, det er det. Du kan ikke afsløre noget som helst. Jeg kan ikke afsløre en skid. Men det bliver publikum i salen, der er lytterne, som kommer til at bestemme, hvad der kommer til at ske i langt hen ad vejen. Åh, kæft, det er fedt. Og uhyggeligt, er det ikke det lidt? Det er pisskræmmende. Jeg har ikke haft fast afføring de sidste altså, 7 uger. Det var, og du var også nervøs for showet. Ja, det er så ikke en skid, men det er godt, det var, fordi jeg lige skulle komme over hegnet og hegnet. Men jeg er meget nervøs for det. Det kan jo blive magisk, og det kan jo blive historisk ringe. Man kan sige, du har jo radiovært erfaring. Du ved, hvordan man fyrer det af, ikke? Jo. Og du har også comedy-erfaring. Det ved du også, hvad man fyrer af. Yes. Og når du selv siger hegnet i hegnet, der går det ikke op og laver stand-up. Der hygger du og morder bare med publikum i par timer, ikke? Ja, jeg laver comedy det første kvarter, og så laver de resten af showet. Ja, ja. Så synger de, jeg synger med. Jeg ville, ligesom dig, have virkelig, virkelig dårlig afføring, hvis det er mig, der skulle lave det show, fordi det virker så super uhyggeligt at skulle i gang med noget så improviseret som det. Men det er derfor, du har allieret dig med... Jamen, inden jeg fik alt for dårlige næver, så tænkte jeg, hvad skal jeg til, for at jeg kan kvalitetssikre det her show? Hvad med, at jeg lige fik Danmarksmesteren i impro med på holdet? Ham, der sidder lige derovre. Yes, ja, tak. Palle. Ja. Og sagt, du efter har... en 17-18 besked, så overgav han sig og skrev, ved du hvad? Jeg tror faktisk, du kom og sagde, hvad du er med, og jeg sagde, det vil jeg rigtig gerne. Det er rigtigt. Det lyder rigtig fint. Det er rigtigt. Vi har jo snakket sammen før om impro. Ja. Jeg tror, vi har gjort det flere gange, faktisk. Ja. Og du render du kraftigt med Danmarksmester i impro. Ja, lidt endnu, i hvert fald. Nu vil vi se. Det kan også være, du bliver det igen. Det kan man ikke vide. Men da Heino han ringer og siger, du kender Heino i forvejen, ikke? Mm-hmm. Heino ringer og siger, jeg skal lave show. Jeg tror faktisk, du fangede mig efter, vi havde vundet finalen sidste år. Jeg var, der var jeg hurtig, som en grip. Jeg var inde og se DM-finalen i impro, og så drak jeg Palle fuld over at slage bagammeren bagefter, og så skrev vi kontrakt. Var det der, du fik idéen? Nej, jeg havde idéen. Okay. Så han drikker dig fuld over at spille bagammeren? Fuldstændig. Hvad beder han dig om? Han siger, jeg vil gerne lave et show, der er improviseret. Så siger jeg, det synes jeg lyder som en rigtig glimrende idé. Det kan jeg godt lide, når ting er. Og så, så får vi en lille anbitter, og så siger han, vil du være med? Ja, fordi vi får jo ikke en Odense 1859. Ej, det gider du ikke drikke, selvom du bor i den eneste by, hvor man kan få lidt fanker. Ja, men den er for sød. Den er for maltet, simpelthen, men, til mig. Men anbitter derimod? Ja. Det er lige dig. Den er vel ikke for sød, meget kan man sige. Nej, det kan man sige. Så har man derfor nogle vilde smagsløg. Og det bliver lige sødt nok til mig. Det der stas. Men hvorfor siger du ja til Heino? Fordi du, jeg kan godt forstå mig, at du går på scenen med andre impro-spillere. Og jamen, det er du tryg ved. Hvorfor gør det til Heino? Nu bliver det sådan lidt fløde. Men jeg synes, jeg har faktisk set Heino nogle gange før, hvor han publikums interagerer rigtig, rigtig meget i forvejen, når han laver stand-up. Og det går ret godt. Så jeg tænkte, der er en ret god chance for, at manden er ret god til at lave almindelig impro-comedy også. Tak, Pelle. Ja. Har du nogensinde hørt Heino i Brian Mørk Show? Ja, nogle gange også. Og det er også gået ret godt, synes jeg faktisk. Det går også. Det går okay. Så vanligvis er ret okay, ikke? Hold op. Vil jeg sige. Nå, men jeg tror, at det her, det bliver, altså, det her bliver show, som, hvis ikke jeg selv skulle lave det, så havde jeg sgu taget ned og se det. Ja. Jeg faldt jo over Palle, altså, vi er jo ikke barndomsvenner, jeg faldt jo over Palle, da han lavede Befri Fyn, Fyns Folkeparti, i forbindelse med kommunalvalget i 16. Sammen med Jacob Flore, ikke? Jo, ja. Lige præcis. Fandme sjovt, ikke? Og der fandt jeg også lidt altså ud af, at der fandtes et miljø i det her impro. Og det er også derfor, jeg var inde og se både semifinalen og finalen sidste år. Og jeg synes fandme, at det er en spændende genre. Og selvom det lige giver tanden dårligere mave. Men det synes jeg jo ikke, det gør. Jeg synes jo, det er langt pinligere, hvis noget ikke virker på scenen, hvis du har forberedt dig et halvt år på det. Nå, men det er ikke noget meget, Heino kender til jo. Det er selvfølgelig ikke. Ja, men altså, man må sige, når man laver et impro-show, og hvis det ikke bliver sjovt, så kan man jo ikke bare sige... Jamen, det er også fordi, det ikke var forberedt. Altså, nej, men det er nemmere at pull off. Når noget virker, så ser det ekstra imponerende ud, hvis det er improviseret. Ja. End hvis de tænker, nej, men det har han så også brugt et år på at skrive. Ja, det er rigtigt, ja. Der er lidt mere goodwill for publikum på den. Ja, men der er ikke noget, men der er til gengæld ikke noget sikkerhedsnet på den, i den forstand, at hvis vi begge to overhovedet ikke rammer aftenen, hvis du står med et skrevet stand-up-sæt, det kan godt være, at det aldrig bliver magisk, eller ikke aldrig, det kan godt være, at det ikke bliver magisk på aftenen, men du ved, der er de her 18 punchlines, der kommer, altså, der er et bundniveau. Og ellers skal du altid trække gamle, sikre jokes frem fra rygsækken, ikke? Som du brugte for 10 år siden, ja. Men jeg vil give dig ret i, at jeg kan godt forstå, at det er også derfor, at Palle er impro-spilleren, det skal jo ikke give dig dårlig mave, og, men, men,
Men det er vel også meget godt for dig at høre, at det kan give erfarne stand-up-komikere dårlig mave, det I render og laver til daglig. Ja, men, og dog, for jeg forstår det ikke. Altså, jeg har... Dårlig mave? Jeg lavede stand-up. Ja, jeg har så aldrig forstået konceptet. For spiser du mange fiber? Helt afsindelig mange. Nå. Jeg har sådan en lille... Men selvfølgelig er du ikke nervøs for, at du har lavet det her i årevis. Ja, til 10-11-12 år. Men selvfølgelig er du da ikke nervøs for noget, du har lavet i 12 år. Det, men det var jeg heller ikke, da jeg startede på det. Nå, men det er, fordi du altså, har en... Du er psykopat, ikke? Du har en eller anden form for diagnose, kan jeg forstå. Jeg elsker gin og tonics. men jeg tror også, at de fleste normale tænkende mennesker, som ikke har lavet input i 12 år, tanken om, altså en drøm, hvor man drømmer midt om natten, at man går på at fylde Bremen, og ikke har forberedt showet. Den drøm har vi helt. Den har man jo, den har man jo selv. Ja. Altså, hver gang man nærmer sig premieren til show, og man godt ved, at man ikke er helt klar, så drømmer man jo i forløbet, at man bliver præsenteret, og det går for en. Fuck. Ja. Jeg er klar. Og det er ikke engang bare stand-up. Det kan også være sådan en ting, som at sige, at man skal på scenen pludselig i den her operette, og man siger, hvorfor skal jeg det? Jeg kan ikke synge opera. Ja. Og så Brian Mørk, og så tænker man, fuck. Og så vågner man. Men vi skal jeg synes jo, bungee-job er langt mere nervepirrende. Det er det også. Det siger vi da ikke imod. Selvfølgelig er bungee-job mere nervepirrende, man kan dø. Ja, lige præcis. Selvfølgelig er det mere nervebier. Du kan ikke dø af at stille op og spille impro på en scene. Jeg tror også, der er opera-konferencier, der har meget om natten om, at de skal præsentere Brian Mørk på scenen. Brian Mørk? What? Okay. Hvor meget af det her er dogenskab? 0%. Ja. Jeg synes, nu kommer det til at lyde hårdt. Jeg har ikke haft... altså, hvis jeg beslutter mig for, at jeg vil skrive... jeg har ret nemt ved at skrive, faktisk, jokes. Jeg var ude og optræde for... Livgardens Blå Fest for nylig, der fik jeg skrevet 25 minutters materiale om at være soldat. Det skrev jeg på en dag, og det fungerede. Jeg synes ikke, at jeg synes, jeg har fundet okay flow i, at hvad der er sjovt, når jeg siger det højt. Så det kunne jeg ikke sagtens, men det kunne jeg godt have valgt at gøre. Og det havde også været klogt at gøre i sådan pengemæssig forstand, fordi det er nemmere at sælge billetter til stand-up show, end det er til et impro show endnu. Men jeg håber da, at... ikke bare med mit tiltag og med DM og med alle de ting, der bliver gjort, men jeg håber, at der er flere og flere, der får øjnene op for impro, og der er flere og flere, der vil lave impro, og jeg håber, at det bliver noget, som folk tager ud og ser i højere grad, for jeg synes, det har en eller anden nerve over sig. Der er sgu en eller anden rigtig vibe i salen, som jeg synes, at man fortjener at fortælle danskerne om, at fungere, at findes. I hvert fald, når impro er godt. Ja, ja. Altså, dårlig impro er dårligere en dårlig stand-up. Yes. Men når god impro er rigtig god, så er der noget helt specielt ved, at publikum kan mærke, det her, det sker lige nu, de kommer aldrig til at lave det igen, og det er magisk. Jamen det er præcis magisk, fordi jeg har også haft den der crush på impro de sidste 7 år, tror jeg. 7-8 år, hvor det bare har været det mest spændende, der var. Mm. Det var skækkere end alt andet, jeg overhovedet kunne opleve. Men det er ikke på en dårlenskab, vel? Nej, det er jo, man har øvet sig på at være sjov, ja. Jamen, det er jo ikke fordi, at altså, nu jeg lavede en Instagram-story, som har kørt det seneste døgn, hvor man kunne spørge mig om ting i forbindelse med showet, og der har mange af spørgsmålene faktisk gået på, hvorfor sidder du og forbereder showet, når du siger, at det er et impro-show? Er det ikke lidt snyd? Ja. Man siger, men mine referencer har været, at du kan da ikke bare lave et, altså, rundt på gulvet på TV2. Der er nødt til at være nogle rammer. Sige, nu spiller vi impro i den her leg. Du kan ikke bare sætte Andreas Bohr Fuglendorf på TV2 og sige, åh, værsgo. Nej. Altså, det sjoveste er jo, hvis der ligesom er nogen, der har tænkt over formatet. Ja, det. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske i den her basketballkamp, men vi har ikke lavet nogen regler. Ja, præcis. Her er en bold, held og lykke. Ja. Det er jo ikke aftalt spil, fordi man har aftalt, hvad reglerne er. Nej, det kan du fuldstændig ret i. Nu nævnte du selv lige DM i impro. Hvor, yes. Som løber af stadion lige om lidt. Det har faktisk allerede været kvartfinaler og sådan noget her for et par måneder siden. Ja. Så nu er vi nede på 6 hold, der skal dyste. Men du er med igen, ikke, i finalen? Vi er med i semifinalen. Men du går også med i finalen, kan du ikke? Det håber vi da meget på. Det gør det. Det er jo ikke bare dig, det er også hele din klub, skulle jeg sige. Uha, impro comedy, ja. En trup, det kalder jeg det altid. Trup er faktisk et bedre ord end gruppe til den slags. I er en trup. Ja. Så huserer primært i Odense? Ja, i hvert fald showmæssigt gør vi. Mm. Vi bor både i Aarhus, Odense og København, så vi er spredt godt ud. Det var Uha, der var gæster i et af mine shows også på et tidspunkt. Jeg har hørt afsnittet. Har du hørt det afsnit også? Ja. Fordi du synes, du tjekker Perle ud, eller fordi du hører alle afsnit af primært? Det kan jeg simpelthen ikke huske, om jeg stadig ikke hørte alle afsnit dengang. Og der kommer en grænse, hvor man får nok, ikke? Hvor man tænker, så har jeg hørt det. altså
for eksempel, da jeg så, at du udgav, altså fuldstændig chok. Altså, vi laver en, altså, et elendigt Brian Mørk Show inden fra en latterlig dårlig late night på Comedy Zoo, hvor ingen forhold i verden er til det, og publikum sidder med ryggen til. Og så ser jeg lige pludselig, at du udgiver det. Men det var jo rigtig, rigtig sjovt. Hørte du til det? Hørte du det? Nej. Det var jo pisse skægt, det viste sig. Skal du ikke høre det? Det var rigtig sjovt. Jeg var chokt, da du havde udgivet det. Jeg troede, du havde slettet filmen fra verdens... Og... Ja, nej, forholdene var ikke gode på Comedy Zoo den aften, men showet var rigtig, rigtig skægt. Var det der? Det var dig og Wilson, og, eller Jakob Tornhøj, eller hvad fanden det nu var. Det var super sjovt. Nå. Det skal du lige genopdate. Det var skægt. Okay, det er godt. Eller du var sjov, ikke? Ja. Så showet var lort, men du var sjov, ikke? Du var rigtig, rigtig god. Nå, men så er der så impro. DM Impro Comedy. Hvor du selvfølgelig kommer i finalen. Ja. Hvem er du op imod? Hvem er du op imod? Jamen, vi er op imod en københavnsk gruppe, der hedder Improtesen, i semifinalen. Og kender jeg godt. En Aarhus gruppe, hvor stand-up-komiker Daniel Buch også er med i. Jeg tror, de hedder Et Lille Påfund. Og det er i... kan det ikke passe? Det kan godt være, dem kender jeg ikke så meget. Det er i Odense, man kan opleve DM i. Det er på Magasinet. Nu her den 21. august er første semifinal, og så er der anden semifinal dagen efter. Og så er der finale. Og så er finale den 24. om lørdagen. I Odense. Også på Magasinet. Når I så vinder, ikke? Kan vi så ikke aftale, at I kommer forbi igen, dig og resten af holdet? Det vil vi gerne. Det kunne være hyggeligt. I kan bare allerede booke dem. Det er bare, ja. Jeg gad faktisk godt at kunne dukke op igen. Jeg var der jo sidste år, fordi vi skulle lave Brian Mørk Show under festivalen derovre. Så var du finalen? Under, eller var det semifinalen? Det var semifinalen. Ude i sådan en telt? Ja, ja, ja. Jamen, jeg synes, at der er sådan to ting. Der er sikkert flere. Nu får jeg nok trådt ned i en... I en vipserede, der ikke har forberedt sig på, hvordan de vil reagere. Men, de er jo altså, om noget gode til at improvisere sådan en flok vipser, ikke? Det må man sige. Og ja. Det er ikke altid godt, når en vipser improviserer. Det går også tit den samme vej. Jeg havde egentlig ikke tænkt mig, at jeg ville spise dem om og noget med, men absolut. du har ikke gjort mig noget, men tag den her. Jeg stikker ikke nogen i dag. Det gør jeg bare ikke. Oh, ja. Men der er sådan hovedsageligt to former for impro. Der er en long form og short form. Jeg ved godt, og nu kan jeg allerede se på Pelle, at han stikker bordet ned og røven, og skal til. Men der synes jeg bare, at begge dele kan være med til DM, men det, der sådan, fanger publikum mest sådan ved første øjekast, det er den her shortform, som man kender fra, og det er værd at slå mig hjælp, Pelle, men fra rundt på gulvet. Ja, ja. Hvor have den rundt der, det der gamle. Ja, hurtige jokes, ikke? Ja. Men jeg synes, altså, hvis man nørder lidt ned i det, så er det altså også meget sjovt at tage ud og se nogle... det synes jeg nærmest er sjovere nogle gange at se sådan nogle... Altså, hvor man tager sig tid til det. Selvfølgelig. Longform er... Longform er fantastisk. Det er det bedste i verden. Men det er ikke det, der vinder DM jo. Nej, hvis det er klart, hvis du putter det ind i et konkurrenceelement, hvor det handler om at få folk til at grine mest, så sidder folk jo også med en følelse af, at de gerne skal have fået nogle grin. Ja, ja. Og longform kan tit rumme meget, meget mere. Og sådan, altså, det, shortform er improens stand-up, ikke? Ja, det, der er mange flere one-liners, der er, ja. Det er meget hurtigere tempo, der er mange flere benspænd på, hvor i longform, der bliver det mere improviseret teater, reelle teaterstykker. Som også skal være her sjovt. Som sangen skal være skide sjov, men som også kan være eftertænksom. Mm. Men hvad er det så? Er det longform eller shortform, vi skal lave i dit show herinde? Det er shortform. Så publikum, nu prøver jeg at vride det ud af dig alligevel, publikum kommer med forslag til, hvad der skal være med i radioprogrammet. Altså nej, det gør de ikke. Jo, det gør de. Altså, jeg har forberedt mit radioprogram, ja. Men det lytter interaktivt, så jeg har kun forberedt overskrifterne. Lad os nu sige at lege med tanken om, at det en dag handler om dates, man har været på. Så er mit oplæg jo dates, og så er det jo op til publikum ligesom at ringe ind eller lytterne at ringe ind. Og fortælle mig lidt om, hvad de har oplevet med dates, og så må vi jo se, hvad der sker ud fra de historier, jeg får i radioprogrammet, hvordan de ligesom går ind i impro-maskinen. Og så er det, Palle, der spiller du med i de her scener, eller hvad det er? Det kan være, der er en, der hedder Bente, som lige har været på date med en, der kunne hedde Tom. Ja, Tom, ja. For eksempel, så kunne det være meget rart, hvis Heino han gerne vil prøve at spille den her scene. Ja, ja. Lad os se, hvad der skete. At der er lige bare en til at spille Tom. Det kan være, at radioverdenen har en knap, der kan sige... Og så er vi ligesom inde i fantasiverdenen. Det lyder fedt. Ja. Det lyder pis fedt. Jeg tror også, at jeg er sgu ret stolt af den idé. Ja. Så jeg tror, det bliver skide sjovt, og jeg er fandme glad for at palle der med. Jeg tror, at det allerhøjest kan blive en rigtig, rigtig god aften, og i bedste fald kan blive fantastisk. Vil du have fået en rigtig, rigtig, rigtig god idé?
Det er fordi, du behøver ikke kun at lave tre shows. Du kan jo lave det her show, hvornår det skal være igen. Ja. Du kan lave det igen til næste år. Du kan lave det til efteråret. Du kan lave det... Altså, det er ligesom med Brian Mørk, når du laver det live. Du kan altid lave et nyt show. Det synes jeg heller ikke er udelukket. Vi har jo inviteret nogle folk ind til at se det, og jeg håber da, at, jeg håber da, at der er nogen, der synes, at det skal rulle ind over farvefjernsynsskærmen en dag. Seriøst? Ja. What? Det håber jeg da også. Hvis du sidder derude og lytter, og du er en tv-executive, alle tv-executives lytter til Brian Mørk Show nemlig, så skal du da lige tage og købe en billet til det show. Ja, hvis du er tv-executive, så kan du lige prøve at spørge, om ikke at du kan få en plads på anmelderrækken. Men det er bedre, at du får TV2 eller Danmarks Radio til at betale. Det sagde du faktisk, Arno. Du vil ikke have, at de fik en plads på anmelderrækken. Nej, det er rigtigt. Nu bliver det lidt nørdet, men jeg har jo forbudt, at der sidder anmeldere og folk fra tv på anmelderrækkerne. Fordi de ligesom, altså, hvis de sidder ude i sådan en loge, eller hvis de sidder på anmelderrækken, så er de ikke en del af publikum. Mm-hmm. Så sidder de overværet det her show i sådan lidt et mærkeligt limbo mellem. Altså, de må godt komme til mit show, de må også godt anmelde, de må også godt købe det til tv, men de skal sidde blandt publikum, ja. De skal sidde blandt rigtige mennesker, og de skal nærmest være en del af showet. Altså, der er ikke nogen badebillet i mit show. Altså, så bliver det dårligere, at du er der. Og så skal du ikke give det 4 stjerner og sige, det kunne være perfekt, hvis ikke at jeg ikke havde grinet. Altså, så meta må en anmeldelse jo ikke være. Så du skal fandme sidde der rigtigt jo. Jeg kan ikke anmelde showet, jeg griner for meget til at følge med i, hvad der foregik. Man skal købe billet til showet, og hvor er det henne? Det er København, Odense, Aarhus. Ja, det er Odense den 20. september, så er det i Aarhus den 21. september, og så er det i København på Bremen den 5. oktober. Og det er inde på heinohansen.dk, der er billetter. Der er solgt omkring 60% af billetterne lige nu. Så det er meget godt, men det betyder, at der teknisk set cirka omkring 40% tilbage, man kan købe. Ja, i det tilfælde, ja. At vi har... Ja, det vil det så være uanset hvad. Jeg vil sige, i det tilfælde, at vi har sagt 100% til salg. Men selv hvis vi ikke har gjort det, ville 60% af billetterne jo stadig have været solgt, og så ville der stadig være de sidste. Tæt på 40. Jamen, det er korrekt. Ja, tæt på 40. Og så skal man... før det. Nej, er det efter? Det er før det. Det er nu her allerede om et par uger. Så skal man valgfarte til Odense? Der kommer faktisk også nogle rigtig dygtige amerikanske impro-skuespillere over, og laver nogle workshops med en masse af os danske spillere. Nogle, jeg kender? Jeg har faktisk ikke... Er det fra UCB, eller er det fra... Terra de Francisco, fra han hedder. IO. Ja. Ah. Det er pissefedt. Og så en, jeg har mig ikke hørt om før, med et fantastisk navn. Rance Risotto, hedder han. Rance Risotto. Det synes jeg var et med set. Det er fandme nørdet, altså, men det er meget sjovt, de der workshops. Hvis man har den mindste grund til i verden at kunne blive bedre til den slags, om man er gymnasielærer, eller den mindste undskyldning i sit liv for at tage til en impro-workshop, så gør det, mand. Det er meget sjovt. Man kan faktisk sige, at der er ingen grund til at lade være. Nej. Alle, lige meget hvem man er, kan man få noget ud af med en impro-workshop. Det synes jeg. De spiller også nogle shows i løbet af de dage, hvor der er semifinaler og finaler. Og ja. Så hvis man vil se noget rigtig, rigtig god amerikansk longform impro, så er der også mulighed for det. Hvad gør man, hvis man vil... Jeg tror faktisk, hvis jeg vil anbrugte en gang, jeg tror måske godt, jeg kunne tænke mig lige... De der sådan, workshops, hvor kan jeg finde billetter til det? Det skal du faktisk høre Jakob Snor om. Det okay. Må være ham, der... Men hvad, man kan google workshop, impro workshop. Jamen, jeg ved faktisk ikke, om det... Nu, det må du sgu ikke hænge mig op på, men det kan godt være, det kun er for dem, der er med i til DM. Fordømt. Men det kan jo godt være, hvis du skriver til Jakob, at han kan hjælpe dig. Ja, det kan det godt være. Men har vi fået styr på, hvor man kan købe billet til DM i impro? Altså, der er nogle Facebook-begivenheder på dem alle sammen. Ellers så er det inde på hos Andersen Festivals. Og det var med et S til sidst. Festivals. Og irriterende. Ja, det er der flere festivaler? Det er fordi, det er sådan en stor paraply, hvor der også er Spoken Word og Blomsterfestival og alt muligt under. Så hvis man går ind for at købe billetter til impro, og så man... Så ender du måske op med at have improviseret sig til at købe til Blomsterfestival. Det er det. Det farlige ved vores publikum, så men, impro det er, hvor folk, der elsker det, de er jo... De improviserer. Vi har prøvet så mange gange. Jeg fandt lige på noget andet. Vi har prøvet så mange gange, at der bare sidder 40 folk, der har troet, de har købt billetter til en anden Marguerite-rundvisning, og så sidder de til vores show. Men til gengæld har de en sjovere rundvisning over med Marguerite-turen. Ja, det synes de jo ikke. Sig dig, hvad jo. Gardner! Ja, det er, har vi spillet. Sig sted. Viby. Marguerite Viby. Åh, okay. Men ja, inde på hos Andersen Festivals side, der kan man... Det er sgu meget hyggeligt, den der Odense Festival. Der er en meget god comedy også. Eller det var der i hvert fald sidste år, hvor vi lavede Brian Mørk Show 3 gange, og en eller anden grund ikke har lavet det i år. Ja, jeg tror også, det er blevet skaleret lidt ned på comedy stand-up-delen, men det er så blevet skaleret rigtig meget op på impro-delen. Ja, men Brian Mørk Show er jo impro-delen. Det er også blevet skåret ud, ikke? Det er også blevet skåret væk.
Det, 300% skåret ud, faktisk. Jeg ville ikke have det, Brian. At du, jeg tænkte nok, det var dig, Palle. Ja. Jeg havde en følelse af, det var dig. Er det din hund, der også ligger mig på knæet? Jeg håber kun, at min hund er herinde. Hvad har den fået at spise til morgenen? Den har fået leverpostej og tørfoder. Så nu har jeg leverpostej og tørfoder på mit knæ? Ja, den er notorisk for ikke at synke mad. Så er det heldigt at have et stykke robrød på mit knæ. Som knæbeskytter. Altså, man skal altid være klar, jo. Det er ligesom, hvis man skal til 30 års fødselsdag, så har jeg altid en gryde med stuet hvidkål i, ja. Så jeg kan parere, hvis der er nogen, der kaster peber. Og så kan man bare lige røre rundt. Så er der frokost. Vær beredt. Ja, vær beredt. Vær beredt, det er det vigtigste i hele verden. Køb billetter til Heino Show, og køb billetter til DM i Impro. Det er det vigtigste, du kan gøre i ja, de næste mange måneder i hvert fald. Og så, I er nødt til at gå, simpelthen? Ja, jeg er jo ikke engang nødt til det. Jeg gider bare ikke, så jeg går nu. Du vil gerne væk. Ja. Jeg går lige en tur med din hund her. Det må du meget gerne gøre. Jeg tror, den har noget, den skal have tårt i munden. Ellers synes jeg. Vi holder en kort pause, og så tror jeg, vi får nogle nye spændende gæster. Kan du have det i en pose? I lige måde. Hey, Colling. Ja, det er dig, jeg snakker. Det er dig, jeg taler til. Colling. Jeg ved ikke helt præcis, hvad du laver den 20. august, men jeg ved, hvad jeg laver. Jeg har tænkt mig at komme til Kolding, tage ned på Toppers Madbar, og så lave Brian Mørk Show live. Og jeg gør det ikke alene. Jeg gør det sammen med Heino Hansen og Anders Fjeldsted. Og ved du hvad? Vi tænker os at lave stand-up, før vi laver Brian Mørk Show. Så hvis du ikke ved, hvad du skal lave den 20. august, og du er i nærheden af Kolding, og med i nærheden af Kolding mener jeg i Jylland, eller i Danmark. Hvis du er i Danmark, så skal du tage til Kolding den 20. januar. Nej, januar, vi snakker om 20. august. Og så skal du se Brian Mørk Show med mig, Anders Fjeldsted og Heino Hansen. Og det kommer du ikke til at fortryde, selvfølgelig. Det ved du godt. Og hvad mere kan jeg sige? Nå, jo, for fanden. Det gælder både jer, der kommer den 20. august og ser Brian Mørk Show, men det gælder egentlig også alle andre. Hvorfor har I ikke været inde på iTunes endnu og givet en anmeldelse af det her show? Og 5 stjerner. Fordi det er jo det er den eneste måde, vi kan komme til at ligge højt på hitlisterne. Så du ved, køb en billet til den 20. august på Toppers i Kolding, Toppers Madbar, og så Brian Mørk Show, og så kunne lige ind på iTunes. Så er jeg der evigt taknemmelig. Ej, det er måske også lidt for lang tid, faktisk. Men jeg er i hvert fald rigtig lang tid taknemmelig. Ikke? Kan du have det i en pose? Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Jeg har 100% glemt, hvad det var, jeg hed, men jeg har haft besøg af Heino Hansen. Og Palle Birk. Der står Gargamel på dit navnskab. Det er Gargamel. Tusind tak for det, nye gæst. Den spæde stemme får du lige videre med lige om lidt. Først vil jeg lige igen minde dig om, selvom det ikke er så længe siden, vi snakker om det, at du skal købe billetter til Heino Show og til DM i Impro selvfølgelig. Vi har fået 2 nye spændende gæster. Og det er det eneste, jeg faktisk ved om de her 2 personer, det er, at de er frivillige. Velkommen til jer to. Må jeg ikke lige få jeres navn til at starte med? Jeg hedder Willy. Willy. Poe. Poe. Willy og Poe. Bare kan være frivillig. Og så her så på, og så alt efter, om det er Roskilde Festival, eller... På Roskilde Festival, ja, eller på... Vi klarer at kalde os frivillige og på huset. Ja, fordi I er nemlig frivillige, og hvad er det præcis, det betyder? Det ligger jo lidt i ordets sande betydning, kan man sige, at vi er nogle glade gutter, der godt kan lide at hjælpe til, hvor der er brug for en lille hånd og sådan noget der. Nu siger du glade gutter. Det første, jeg har mærket til, at det trænede i rum, det er, at I er indbegrebet af glade gutter. Der er smil fra øre til øre, simpelthen. På og jeg, vi har brugt hele vores sommer på at rejse land og rige rundt for 0 kroner. Vi er lige kommet fra Grøn Koncert, faktisk. Ja, som frivillig. Som frivillig. Der har vi været med hele vejen rundt. Ja. Vi stod i flæskesbåden. Flæskebåden. Bare en flæskebåd. Ja. Eller... Ej, det havde været federe, hvis der var den, hvor de kom ind i en sandwich. Jamen, vi solgte ikke så godt der. Men det er jo heller ikke det handler om. Det er jo non-profit, jo, så det er jo ligegyldigt. Ja, det er fuldstændig ligegyldigt med salget, ikke? Det er oplevelsen, kan jeg forestille mig. Og det er vel også derfor, at I gør det så? Er det oplevelsen, eller hvad er det? Jamen, altså, vi møder jo hinanden. Hvad er det efterhånden siden på? 12? 12, 13, 14 år siden. År siden, ja. Ja, hvorhen? Det var så på til Rockeren og Broen i Milfart. Mm-hmm. Ja. Kan man prøve at beskrive det møde for lytterne igen? Jeg er i gang med at følge op i Nick & Jay's backstage. Ja, for du er også frivillig på det her tidspunkt? Ja. Det er de har en rigtig, rigtig lang liste som over ting, som skal. Det skal bare være der, simpelthen. Kan du prøve at nævne nogle af de ting? Det kunne være aubergine. Ja, aubergine. Der skal være aubergine, ikke? Der skal være 4 aubergine. Der skal være 12 liter dansk vand. Og så, altså alt muligt de der små Haribo, der ligner smølfer. Dem må ikke, de må ikke være der.
Og det er bare nogle altså, ting, det, Nick mange, Jay skal mange, have på deres. Mange kunstnere skriver ting, de skal have. Ja. Nick og Jay skriver også ting, der ikke må være der. Jamen, kan du prøve at nævne fire ting, der ikke må være? Der må ikke være instrumenter backstage. De må kun være ude på scenen. Ja, de vil ikke, have, de vil ikke tænke på det. De holder fri, når de har fri, siger ja. De. Siger, siger de altid. Så der må ikke være instrumenter backstage? Ja. Nej. Og så de små smølfe-ting. Smølfe, ja, det er to ting. Bananer. Bananer, det vil jeg ikke have. Jay hader dem. Ja. Og Nick kan godt lide dem, og så er der noget uenighed der. Så har han nogen pose, som han gemmer lidt på lommen. Ja. Og så er der absolut hadeting, der virkelig ikke må være. Åh, Lego-klodser. Lego-klodser må der ikke være. Så kan de aflyse showet simpelthen? Hvis hvis han træer, hvis en af dem kommer til at træde på en Lego-klods på vejen på scenen, så det er jo så godt og galt. Ja, det kan jeg godt ødelægge hele showet, kan jeg forestille mig. Men jeg står så i den situation, jeg kommer ind og er ved at fylde op med nogle auberginer, og så kan jeg simpelthen se, der ligger nogle Lego-klodser, og jeg ved godt, den er helt gal. Åh, nej. Og jeg kan ikke nå at fjerne dem alle sammen. Hvor mange er der, cirka? 12. Der er 12. Og du kan ikke nå at fjerne dem alle sammen? Nej, det er de store. Ja. Hvad sker der så? Ja, så jeg får fjernet 2-3 stykker. Jeg kan godt se, det når jeg ikke i mål med det projekt her. så jeg råber efter noget hjælp, og så springer Willy simpelthen til. Ja, hvor kommer du så fra her på det tidspunkt? Jamen, jeg kører grønt. Jeg er kusk for grøntoget på det her tidspunkt. Jeg er lige ved med at læse auberginer til Nick & Jay sommertur. Jeg er helt læst på i hvert fald 4 auberginer, ikke? Jamen, altså, de spiller mange steder sådan en sommer der. Ja, og, ja. Så vi kører lige i røven af Nick & Jay's turbus med friske auberginer. Mm-hmm. Ja, så hører lige pludselig himmel og hav står i et indenfor. Jamen, hvad er det, du hører præcis? Jamen, ja, det lyder som en mand, der træder på en Lego-klods. Ja. Men det viser sig, at det var en duplo. Mm-hmm. Men han er jo helt i panik. Nick & Jay, de kommer i træskene. De er lige på trapperne. Ja, de er lige på trapperne. De går ikke så hurtigt i sådan en hængerøv der. Så hvad er de 20 meter fra bunkeren? Ja, ja, og jeg er på en tre klodser på det tidspunkt. Ja, der er 8-9 klodser tilbage, ikke? Mm. Ja, så jeg får besked på, at jeg skal spørger dig, kan jeg hjælpe med noget? Så siger jeg, hold dem hen. Jeg holder dem hen. Yes. Og det er interessant, fordi hvordan holder du Nick & Jay på vej op til deres backstage-lokale? Hvad gør man for at forhindre dem i det? Jeg siger ikke, at jeg har svaret, men jeg har svaret på, hvad jeg ikke vil gøre fremadrettet. Ja. og hvad er det? Ja, vi er nødt til lige alle sammen, at der skal være konsensus i den her samtale om, at det er en beslutning, der bliver taget i en absentia. Det går ret stærkt. Ja. Det går pisse stærkt. Ja, det går meget stærkt. Jeg tyrer en aubergine i hovedet på Jannik, ikke? På Jannik Thomsen. Sidder lige over næsryggen. Altså, og det er... Altså, det for klodshold. Altså, han var alt for tæt på mig i forhold til at kaste overhånd. Altså, du har næsten givet ham knytnæveslag med en aubergine. Nogen vil så efterfølgende har det så også vist sig i ordensmagten, vil jo så også sige, at kameraerne viser, at der faktisk er kontakt mellem et par af mine knor. Ja, du bruger aubergine som knorhjern, mere eller mindre. Det siger man i hvert fald, at overvindingen viser. Jeg er ikke helt enig i... Men, altså, men det virker jo, ikke? Ja, det er jo forstået, at det må bremse det med deres spor i hvert fald, ikke? Jeg når for klodserne ude. Og så bagefter. Ja, der jeg kan forstået, at der er noget skærmysler med dig og ordensmagt og sådan noget. Ja, nej, det går egentlig meget roligt for os. Jeg får et par håndjern på, og så kører vi mod politigården. Ja. Så kan jeg jo godt se, det er jo min skyld. Det er jo mig, der er bedt om at holde med. Så jeg tager hen og betaler kautionen. Der er kautionen simpelthen? Ja. Ja. Og der, så har vi været et makkerpar siden da. Hold da kæft. Det er en rørende historie, vil jeg sige. Det var også, jeg blev også fyret som kusk, så det var fint nok lige at kunne få en frivillig chance. Ja. Og siden da, det er 14 år siden, siger jeg, siden da har I så været på godt og vel, altså mange af de festivaler, der har været rundt omkring. Alt, hvad vi kan støve op. Ikke dem, hvor Nick & Jay spiller, der må vi ikke komme. Nå, nej, det kan jeg forestille mig, der er selvfølgelig lidt i minus der. I kommer direkte fra en grøn koncert, sagde I nu? Ja. Hvor I har lavet hvad? Flæskebåden. Nå, Flæskebåden, ja, det er rigtigt. Mm. Den bliver ikke genopført. Den kommer ikke med i 20. Det var på forsøgsbasis, sagde de. Nå, hvad var der galt med Flæskebåden? Der var ikke nok salg i flæsken. Folk er ikke så glade for flæsk, simpelthen. Ikke i sin rene form på en varm sommerdag, nej. Nej. Der skal helst gøre os et eller andet ved det. Det er vores... For I havde bare grise gående rundt. De er fersk nok. Ja, det kan jeg godt se, at det måske ikke er det, folk kommer på festival for at få. Kan jeg forestille mig. Men det er jo ikke flæsk, I laver hver gang. I laver jo alle mulige ting, man kan lave frivilligt på de her festivaler. Ikke kun på festivaler, faktisk. Nå, hvor er man ellers frivillig? Vi er frivillige ved diverse nødhjælpsorganisationer. NGO'er. Nå, for søren.
Hvor har I været sidst? Red Barnet. Hvad laver man frivilligt hos Red Barnet? Der var vi jo i Uganda. Nå, frivilligt. Og bygge nogle hytter. Ja, vi blev ikke tvunget til Uganda, så det var... Det siger selvfølgelig sig selv. Der er en grund til det her frivilligt. Men I var ned i Uganda og bygge nogle hytter til... Til de andre frivillige, der skulle ned ugen efter. Altså deres landshold i basketball. Hvor mange hytter er det så, I har? 12. 12 hytter til lokale basketballspillere og til andre frivillige. NGO'er. Hvad boede I? I havde jo ikke nogen hytter at bo i. Der har været nogle frivillige ugen før. Hvor længe er I så i Uganda? En uge. Var vi en der. Ja, vi er kommet hjem. Og man må sige, stadig, I formår at bygge 12 hytter på sådan en uge. Det er sgu meget godt gået. Yeah. Det definerer hytter. Altså, det er jo ikke fordi, vi har fået... Det har jo ikke kun været glade mails, der er kommet i postfasen. Det gik lidt for stærkt, simpelthen. Ja, altså, det er nogen, der er en grund til, at de kun holder en uge. Altså, at dem, der tager dernede, de bygger til de næste. Hvad bygger I de hytter i, må jeg spørge om det? Jamen altså... Ja, vi bygger dem i. Ja, hvad materialer? Nå, jeg tror det med hvilken by. Frugt. Frugt. Frugt, frugthytter. Du har en masse aubergine liggende fra... Vi bygger dem i frugt, og altså, der er flere grunde til, at det ikke er verdens bedste idé. Men der er nogle fordele ved det. Det er jo, for det første er det jo... Vi har ikke fundet noget fordel endnu. Om det er jo nedbrydeligt, kan man sige. Det er både minus og et plus, ikke? Det ser man som et minus, hvis man bor i den, har været så efterfølgende fundet ud af. Det vil jeg klart sige i min indtryk, uden at jeg har lavet den helt store survive-undersøgelse. Det er i hvert fald det, I har fået mest kritik for. Absolut. Aha. Det er, at et er, at de nedbryder sig selv. Noget andet er, at det når det ikke så vel fugle, som sultne indbygger i landet, som han spiser. Ja. Spiser fundet. Jamen, jeg siger, et land, hvor folk har... Hvor der er så mange mennesker, der sulter, er det måske svært at holde hytten stående? Der skal der kæmpes lidt. Det skal der da. Kan jeg forestille mig, ja. Der kan jeg sige, at ligheden på en impro-komiker og en sulten mand i Uganda... som bor i et hus af frugt, det er, at de er gode til at nedbryde den fjerde væg, og jeg synes bare, at, altså, at man tænker måske ikke altid så langt i fasen der. Så altså, hvad ville man helst? Være i et hus af frugt, men gå sulten i seng, eller være midt, men så ikke være i et hus? Ja. Altså, hvor på XY-aksen bliver det en dårlig idé? Ja. Ja, det er så svært for os at svare på. Vi har ikke været i situationen, kan man sige. Jeres næste projekt, når I går herfra, skal I direkte videre til... Vi skal ud og spille noget musik, frivilligt. I spiller også i musikanter? Vi gør alt, hvad der skal bruges en hjælpende hånd. Der står vi klar. Nå, det, fordi så vil jeg gerne høre, hvordan får man så fat i jer? Fordi alle de her festivaler og organisationer skal jo have fat i jer på en eller anden måde. Hvordan gør man det? Jamen altså, det er meget sådan en lille miljø. Et lille miljø, ligesom du ved, vikarbyråer og så videre. Ja, ja. Man får, der er sådan en lille liste, så får man en sms rundt, sådan, kan I være tøj for Team Rynkeby, inden de skal afsted? Og det gjorde I også i år? Ja, men altså, der havde de så ikke lige skrevet mailen, det også for deres private tøj, så det var... Det var altså, rigtig meget tøj. Det var en stor opgave, ikke? Værste weekend i mit liv. Altså, jeg er ikke populær nede i ejerforeningens vaskekælder. Men vi gjorde en god gerning. Nej, ja, absolut. Det vil jeg sige. Og det... Det vil jeg skulle sige. Det tæller den også. 49 voksne menneskers vasketøjskur, der var blevet afleveret nede på... Og vi skulle cykle med og vaske undervejs også. Vi har også en cykel, hvor at i stedet for en dynamo, så er det jo en... En tørtumler. En tørtumler. Så er der også en lang tur, ikke? Når man skal have så meget vasketøj med, kan jeg forestille mig. Ja, vi vasker det undervejs. Det er jo et... Altså man kan sige, at de skal jo komme først. Det handler jo om, så de har jo ikke tid til at holde ind og få det vasket. Og de kan jo ikke vaske deres eget tøj. Så det er lidt ligesom, når du ser i Tour de France, at de får lige en stuk i den, at der lige er en cykelmekaniker, der lige er til undervejs. Det så samme, kører I lige på siden af rækken på rene underbukser? Ja, eller lige har vasker for dem. Lige har en lille klud med. Nå ja, så sådan en vaskebræt. Hvis de har spildt lidt gel eller et eller andet. Ja. Det kan være så trælsk at skulle komme i mål, hvis man har vundet, og man så har noget... Brumbær-gel eller et andet. Lige den station, hvor man gerne ser cool ud, ikke? Ja, ja, det er rigtigt. Så der giver vi lige en hånd der. Du sagde, I skulle ud og spille musik for det her. Det er jo på Amager. Ja, men hvad er det for en organisation eller for et arrangement? Det er musik for de hjemløse.
Musik for, ja, og det er, det er en, på, det er velgørenhed, kan man sige. Nede på Christianshavns Torv, der er lige ved metroen der. Hvad spiller I? Jamen, det er sådan lidt frit for leveren, lidt, altså... Du spiller disco, og jeg spiller blues. Ja. Der er flere over ved min scene, bare lad os være ærlige. Ja, for I har to svinger. Ja, vi står i hver vores ende af Christianshavns Torv. Og spiller samtidig, ikke? Og spiller samtidig. Ja. Så det er lidt en konkurrence mellem jer to også. Ja. Jamen er det også det, når I laver andre opgaver, at konkurrere lidt, fordi I er sådan... Man kan ikke lade være. Det er jo man er jo et kompetitivt menneske. Ja. Og vi får jo ikke løn for det, så der er jo ikke rigtig noget med, at man kan komme op ad rangstigen, kan man sige, på lønstigen. Og hvad så... er løn? Løn er ikke noget værd for os i hvert fald. Jamen hvad er løn, altså ud over penge? Hvad er det, man siger, er løn i sig selv? Hvad er det, man siger? Det er, den... det er glæden ved at vinde over. Er løn i sig selv, ikke? Ja. Glæden ved at have solgt mere flæsk. Ja. Bære lønnen i sig selv. Ja. Så det er også noget, når man siger non-profit, mener man så non-profit, eller mener man bare non-profit i likvide midler? Fordi jeg har fået profit rent personligt ved at spille disco op, og så ødelægge hans blueskoncert op på Christianshavns Torv. Det har jeg det godt, men nok gør jeg selv. Men du har det jo ikke særlig godt med det, kan jeg forestille mig. Det går ud over dig i den her situation. I den her situation vil det gå over mig. Ja. Men så får han jo her en uge efter jo. Så er det jo mig, der har for eksempel solgt mest flæsk. Jamen var det der solgte mest flæsk? Det gjorde jeg, ja. Hvor meget mere end... Tre gange så meget mere flæsk. Tre gange, så det er stadig ikke særlig meget flæsk, faktisk. Det er tre stykker flæsk. Og I skal ud og spille musik for de hjemløse lige nu. Ja. I bragte selv emnet op, og jeg synes det er interessant. Når man laver så meget frivilligt arbejde, som I gør, så laver man jo ikke andet. Man har ikke tid til at have et job. Nej, præcis. Så hvordan, I siger selv, at I ikke får nogen penge for det her. Hvordan overlever I? Jamen, der er nogle frivillige, der støtter os, simpelthen. Men hvem støtter de frivillige? Dem går staten så ind og støtter. Aha, okay, okay. Ja, max 3 led, siger man. Ja. Men I har jo ikke råd til ting som husleje eller sådan. Det behøver vi rejse rundt og hjælpe til hele tiden. Okay. Vi bor jo kun i bunkers. Ja. Der er glimrende medarbejdercamps på diverse festivaler. Ja, ja, og medarbejdere har gode forhold med hygiejne og den slags også, kan jeg forestille mig. Der ja. Får man en lille sandwich, og hvad der, så falder der ting og sager af undervejs. Mm-hmm. Hvad for eksempel? Der kan falde et æble ned. I turbanen. I turbanen, ja. Turbanen. Og det har du oplevet i hvert fald, ikke? At du har lige fået et æble her. Ja, det der kan den. Også... nu der, for eksempel en gang rundt til Rock Under Broen, der skal du tænke på, når Nick og Jay, de bestiller så meget der, de får ikke brugt halvdelen af det. Så står der jo... Fire auberginer kan de ikke nå at spise. Det kan de ikke nå at spise. Nej. Så står de bagefter og siger, er nogen, der vil have en aubergine? Er nogen, der vil have en aubergine? Ja, det vil vi gerne. Det var fandme ikke heldigt, da jeg fik hakket ham ind der. Nej, det har ikke været godt. Det er jo ikke godt. Det var fandme ikke heldigt. Så I får simpelthen det, som kunstneren ikke når at bruge selv på deres... Yes. Og der kan jo være, der er jo håndklæder og spiritus, og der er jo alle mulige ting simpelthen, som kunstnere får kastet i nakken, når de er ude og optræde. Auberginer. Ja. Ej, det var så i hovedet, men... Ja, det var i ansigtet, ikke? Men også det der med sammenholdet. Sammenholdet, alle de frivillige blandt. Der altså om aftenen, det er ligesom at være et omrejsende tivoli. Oh, ja. Så kan man blive lidt småforelsket i nogen, eller man der er først en trier på kryds og tværs. Det er ligesom at være på højskole året rundt, ikke? Alle kender hinanden simpelthen. Ja. Ja. Men det er jo så lidt, kan jeg forestille mig, der er også ting som vikingemarkedet og den slags. Jeg har da aldrig fået så meget fisk, som efter jeg blev frivillig. Er det rigtigt? Aldrig har jeg fået så meget fisk i hele mit liv. Hvor meget har du fået så, efter du blev frivillig? Jamen så... Altså, mere end 40 i hvert fald. Hvilken skala arbejder vi ud fra her? Jamen, 0 til 100. Jamen, vi snakker antal fisser, eller minutter, vi snakker om. Eller hvad arbejder vi med? Du har taget tid, simpelthen. Jamen, jeg har da forskelligt. Altså, det er ikke, fordi jeg ikke har noget at lave overhovedet, men jeg har da noteret lidt ned i min kinabog. Du skal tænke på, Brian, der er meget rejstid. Ja. Når man skal fra det ene sted til det andet. Men der er også meget liggetid, ikke? Nå ja, men hvem har fået... Okay, så lad os tage den op. Hvem har fået mest fisk? Der er to mænd, der har, lad os sige, et kalenderår. Den ene har fået, lad os sige, 31 fisker, og den anden har fået en fisker, mens har så fået det 31 gange så lang tid. Så de har i princippet fået lige mange minutters fisk. Eller så lad os sige, ham der så har fået en fisker, han har så måske fået måske længere tid fisk i alt, end ham der har fået 31 forskellige fisker. Men hvem har så fået mest fisk af de to? Ja. Det er der, jeg snakker. Men det, jeg kan sagtens se, hvad du mener, og for det første synes jeg ikke, det er noget, man skal konkurrere om. Men, fordi jeg får meget respekt for kvinder til at synes, man skal konkurrere om den slags, men når nu I konkurrerer så meget, som I gør, er det så også et af punkterne, I konkurrerer på? Ikke lige der, fordi der ved jeg godt, der kommer jeg at give nærheden af Willy. Det gør altså, du ikke? Ej, han, du er, altså det er også bare fordi, Willy, hvis jeg må rose dig for noget, så har du har ligesom
formået at ligesom kunne bruge det, at du er frivillig. Det kan de ske godt lige damerne. Jamen, du er også frivillig, så hvad er... Ja, men jeg kan ikke bruge det. Det lyder da underligt. Hvorfor? Hvad er det et handicap, du har, der gør, at du ikke kan... Det skræmmer mig. Ja. Simpelthen bare... Men du må da lægge øre til lidt en gang imellem. Det, når vi... Altså, Ville og jeg bor altid ved siden af hinanden. Ja. I samme bunker, eller hvad det hedder? Samme, ja, oven på hinanden. Jeg ligger altid i øverste køje, og Ville, han ligger nede i den øverste. Åh, det må også være et helvede, ikke? Ja, ikke for mig. Ikke for Ville. jeg skal kravle på stige hver nat, og hver morgen, når jeg skal ned. Ja. I svarer aldrig på mit spørgsmål. Undskyld, hvad var spørgsmålet? Hvem har fået mest fisk? Ham, der har fået 31 fisker, eller ham, der har fået en fisk i 40 gange? Så har vi jo fået lige meget fisk, faktisk. Men det er det, jeg spørger. Nej, det er ikke rigtigt, fordi han snakker om... Prøv at sige det en gang, det sidste gang. Okay, en mand... Kalenderår. Ja. En mand har fået 31 fisker i en time hver. Så er der en mand, der har fået... Jeg kunne kalde den først på Ville. Så det er 31 timer, vi snakker om. Han har så fået fisk i 31 timer, men 31 forskellige fisker. Ja. I 31 timer. Ja. Den anden mand har så kun fået én fisk, men han har så til gengæld fået den i 40 timer. Ham kan vi kalde på. Hvorfor har... Hvem har så fået med fisk? Har du fået den samme i 40 timer? Ja. Jeg definerer fisk. Nu synes jeg, du driller, Lili. Jamen, det er da klart, man kan da også godt begynde at gå hinanden lidt på nævne. Vi har brugt 14 år sammen. Ja, det kan man. Man lærer også hinanden at kende rigtig godt. Ja, det gør man. Det kan man da. Men lige tilbage til den ting der. Det har vel også noget at gøre med størrelsen på sådan en fisk. Fordi har du ikke fået mere fisk, hvis det er på størrelse med 4 fisk? Der vil jeg sige, der har været nogle gange, der nogle af dem, du har slæbt med ind i skoven. Der har jeg da også slikket op i overkøjen og følt, at jeg har fået noget for penge. Vil I sige, at I er hinandens bedste venner? Ja. Er I næsten i familie nu, efter 14 år, hvor I går op og ned hinanden? Vi er ikke brødre, men en form for fætter, tror jeg godt, man vil kunne karakterisere det. Ja, det vil jeg faktisk også sige, er en fin måde at beskrive den på. Ja. Det er samme bånd, som man har til sine fætter. Har du en fætter også ved siden af? Ja. Og du kan mærke, det er omtrent det samme? Det er omtrent det samme. Ja. Er han også frivillig? Nej, det er mere, fordi han ligger tit i overkornene af boller. Men, nej, det er for sjov. Jeg føler lidt, at fætter er det rigtige. Mm-hmm. Bror for tæt på, grænfælder er for langt væk. Men når I er... Der er jo vinterhalvåret, kan jeg forestille mig, der har I ikke så meget at lave her i dag. Der kommer der mere og mere, vil jeg sige. De første par år skulle man lege lidt ekstra efter det. Ja. Men der er jo også... Der skal der er salt, flere og flere ting, der skal laves. Vi brugte hele vinteren på salt. Så det er ikke noget, kommunerne betaler for længere? Ja, ikke vejene. Ikke vejene. Ikke mere. Ude i båden. Hvad er det, man salter æggemader for? På et plejehjem, ja. De her kan have svært ved at salte selv. Og så det er lige præcis den specifikke opgave, I bliver bedt om at gå ind? Ja. Det er lige at salte ægge, når de skal have. Jeg salter, du plejer peber. Ja, jeg tager peber. Ja. Så det er mere, hvis de skal have en rejmad, at jeg kommer på banen, ikke? Ja. Nogen vil godt have den på ægge også. Så får vi vinteren til at gå med det. Ja. Og der kan man, der falder der tit lidt af til dig, Ville, ja, derude, når vi er rundt. Der er meget fisk, ikke? Der er sgu meget fisk derude. Der er meget fisk. Så har man stedet sove om natten også. Det er jo dejligt, ja. Indtil det bliver forår igen. Så er der tag over hovedet. Så er der både vodt og tørt. Ved du hvad? Jeg klager sgu ikke. Jeg klager sgu ikke på. Nej. Nej, det kan jeg forestille mig. Det lyder som, I har fundet lige præcis jeres rette element. Skal vi fortælle ham om næste projekt? Sidste år, han har fortjent og... Og få det at vide. Så næste projekt, det er ikke, at I skal ud og spille musik i det på Amager? Nej, det er lidt hemmeligt. Nej, men det er næste store. Det er næste store. Det vil jeg rigtig gerne høre. Hvad er det? Jamen altså, der kommer jo næste år, 2020, mm-hmm. Der kommer der jo VM i ishockey til Danmark. Nå, ja, meget spændende. Og det vil vi gerne have råd til at se jo. Ja. Så vi har besluttet os for at ikke arbejde frivilligt længere. Nå. Så vi kan spare nogle penge sammen til at sende os VM i ishockey. Ja. Vil du, altså, vi har jo snakket lidt om man skulle gå selvstændig og så videre der. Men der kan være noget opstart og noget underskud i starten. Må jeg høre det? Hvor mange penge er det drejer sig om? I har brug for at gå hen og se ishockey? 1214 kroner. 1214 kroner. Ja, så kan vi se helt grov spillet, ikke? Ja. Og det er værd? Det er værd, ja. Især.
Så, og der har vi da en lille konkurrence om, hvem der først kan skrave penge sammen. Jamen, hvordan vi skraver de penge sammen? Det er det, der er interessant. Jamen, det er jo det, der bliver det spændende, fordi der har vi valgt hver vores metode, ja. Så ser vi, hvad der går hurtigst. Konkurrencen igen her. Ja, man er jo et kompetitivt menneske. Ja, det hører jeg. Hvad har I så valgt? Det er det, der er det spændende. Jamen, den ene har så valgt at gå selvstændig, og den anden har valgt at tage et arbejde. Hvem? Må jeg høre, hvem der... Vil du gætte? Prøv at gætte en gang. Prøv at gætte. Hvor gammel tror du, er, Brian? Nej, prøv at gætte, hvem der har taget... Hvem af os tror, du har startet det flødeboldvirksomhed? Og hvem tror du, er blevet ansat i den? den er svær, synes jeg. I ser jo begge til ud, som om I er glade for flødeboller. Tak. Kan man sige. Jeg vil næsten tro, at det er på, der er blevet ansat. I firmaet, er det korrekt? Ja. Og du har simpelthen... Jeg har startet det. Du har startet et flødebollefirma. Yes. Hvad er det for et flødebollefirma? Det er da interessant. Hvad hedder det? Jamen, det her Flødebolle AS. Ja. Og det er ikke et aktieselskab. Det hedder Flødebolle AS. Flødebolle AS, ja. Og hvad står AS for så? Det står for flødeboller and so. And so, ja. Så er der også andre ting end flødeboller? Ja, det er primært kokos med drys. Ja, flødeboller simpelthen. Yes. Det var der også. Hvem er ikke glad for flødeboller? Jeg er faktisk ikke så glad for flødeboller. det er nok klistret også deres. Men jeg ved det, der er mange, der er glad for det. Ja, der er mange, der godt kan lide flødeboller, ja. Ikke? Så, men når du er chefen og opretter firmaet, har du så ikke en fordel i at tjene penge frem for... For dig kan man sige, du er jo blevet... Du skal have udledet penge af på her. Men han tager risikoen. Ja, hvis jeg nu kun har til at udbetale lønnen. Man kan sige, det er det smart ved det, det er jo, uanset om det her bliver en succes eller ej, så får vi jo skrabet penge nok sammen til at komme ind til ishockey. Det er i hvert fald den ene af os. Jamen, så kan jeg tage ham med jo. Så hvis han sørger for, at jeg i hvert fald arbejder, du ved, 30 timer. Jeg har lige et enkelt spørgsmål. Mm. Hvor mange penge vil du sige, du har brugt på at starte den her flødeboldfabrik? Der er nok røget en... Ja, en 12-1400 kroner. Jamen, vafler er ikke så dyrt igen. det lyder meget, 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 meget spændende. Jeg vil sige, jeg er ikke... Det er jo bare sukker. Det er jo bare... Altså, ja, det er meget sukkermasse og æg, ikke? Ja, hvad er det, der er så spændende ved det? Det er... jeg synes, det er spændende, at der er mennesker, der vælger at vige deres liv til at hjælpe andre. Det har vi ikke gjort. Nå, til at hjælpe andre. Ja, der er ikke flødebånd. Nej, men til at hjælpe andre mennesker og gøre det frivilligt, det er ting, som jeg tror, de fleste vil have svært ved. At gøre. Folk tænker på sig selv for det meste, ikke? Vil du kunne låne os en plov, hvis det var, hvis vi gerne ville have en ishockey? Og med en plov mener du 500 kroner, simpelthen? Nej, det kan være, hvis der er noget sne, der skal ryddes. Ja. Eller det ville være bedre, hvis du havde en plov, som vi kunne sælge. Ja. Det er meget mere værd end 500 kroner. Jamen, det er desværre hverken plov eller på nogen af måderne, faktisk. Desværre, det er jeg ked af. Jeg vil gerne kigge på nogle af de flødebånder, når vi har fået dem op at køre. Det kan vi godt. Det hvad for en vil du have af dem? Der findes jo hvor mange forskellige slags. Vi er jo en 14-16 forskellige slags flødebånder, vi arbejder med. Okay, jamen det er jo lidt flere, end jeg havde håbet på, fordi det er jo svært at sige navnene på alle 14 forskellige. Nej, det synes jeg ikke. Men hvem vil du sige har fået flest flødeboller? Ham, der har fået 14 forskellige flødeboller, eller ham, der har fået 20 af den samme flødebolle? Jamen jeg vil sige, at de har fået lige mange flødeboller, faktisk. Ja, lige meget flødebolle. Ja, i hvert fald i forhold til oplevelsen og instinkterne. Ja, det vil sige, at de har fået lige... Smagsindtryk. Kaloriemængden er det samme. Ja. Vil jeg sige. Men 14 forskellige slags flødeboller, yes. Som alle sammen har helt deres specifikke navn. Ja. Kunne vi måske slutte showet af med at få i hvert fald 14 af dem? Jamen, vi kan da skiftes. Vi kan da tage en mere på skift. Ja, der er den med brumbærgel. Den vi fandt ud af efter cykel. Ja, og hvad hedder den? Den hedder brumbollen. Brumbollen. Så har vi den med aubergine. Mm-hmm. Det var den, vi fandt ud af efter rockeren og brun. Ja. Auberginebollen. Ja, så har vi en med græs. Mhm. Hvad hedder den? Det er jo navnet, vi skal have her. Nå, den hedder... hvad er det, vi kalder den? Græskulden. Jeg begynder at se et mønster her i mange af de her ting. Og vi er kun op på 3 nu, og vi skal have 14, ikke? Så har du den, du har fundet på, den med vis. Nå, ja. Det her boldbollen. Boldbollen, ja. Boldbollen, ja. Så meget vi kun i skrivet stort 10 navne på flødeboller. Ja. Jamen, så har vi en, hvor der ikke er noget fyld i. Nå! Ja. Det var en tynd skal, skrøbelig skal af chokolade. Ja, den kalder vi surprise-bollen. Ja, men der er ikke noget i. Der er ikke noget i. Nej, så overraskelsen er... Luftbollen. Ja. Så har vi en med flæsk. Og den, fordi... må jeg bruge et? Ja. Hedder den flæskebollen? Nej, det gør den ikke. Nej. Den hedder flæskekuglen. Flæskekuglen, ja. Ja.
Og det er, fordi vi er ret meget flæskliggende fra. Men hvis I ikke, altså nu, der går meget tid med det her. I behøver ikke at fortælle mig, hvad der er i dem. Bare sig, hvad de hedder faktisk. Mm. Og nu kan I jo bare skiftes igen. Trollebollen. Flødekrydderbollen. Flødekrydderbollen. Så er der yoghurtbollen. Yoghurtbollen. Så er der couscous. Couscous. Er der kokos i den? Eller er der couscous i den? Nej, det er ikke noget med flødeboller at gøre. Men vi har også couscous. Nå ja, det var flødeboller. Ja. Det er rigtigt, vi har jo 16 slags flødeboller, og så har vi couscous, man kan få ved siden af. Ja. Men vi mangler kun tre navne på flødebollerne. Jamen, så har vi torpedo. Torpedo? Torpedoen. Guldfar. Guldfar, og så den sidste, som... Jamen, det var jo så den, vi er blevet enige om. Ja. Det er jo også den, der er vores signature i virkeligheden. Og hvad er det? Det er den, der skal... Det er den, jeg tror på, kommer ud over rampen, hvis det endelig er. Mere populær end alle de andre, tror du? Det er i hvert fald, jeg kan ikke se, hvor meget, hvis ikke det bliver den, så tror jeg ikke, at det bliver ishockey i 2020 for vores vedkommende. Kan I så ikke bare sige den i kor? Pukost. Pukost. Ja, det var ikke rigtig i kor, kan man sige, men pukost. Pukost. Hvor pukost. Vi har skiftet, pukost. Indeni. Det er halvdelen af det er råkost, og men hvad er den anden halvdel så? Pukost. Du ved, den der feta. Puko? Altså, pukost. Det er sådan en blå feta-boks, man skærer selv. Lige om puk. Kender jeg simpelthen ikke. Kender du ikke pykost? Nej, men det er en fremragende. Så det er en smøroste-chokoladebolle. Det er lige det feta. Nej, har du ikke set sådan en rør med feta, hvor der ligger noget, der ligner små pukker indeni? Nej. Har du aldrig været nede i sådan en gurkershop? Jo. Der kan du købe sådan en rør med sådan nogle feta rundt. Jamen, jeg tror på, at det, du siger, er rigtigt. Det er ikke, fordi jeg mistror dig for at være lyvende. Du ser mistroisk ud deroppe. Jamen, jeg ser mistroisk ud, det vil give dig ret i. Og måske tror jeg også, det er løgn. Måske tror jeg faktisk ikke på det rigtigt. Jeg tror ikke, den findes. Men jeg ønsker jer... Hvad er det for at pisse at lukke et interview af med? Vi har hygget dig så meget, så ødelægger du det. Alt held og lykke med jeres frivillige arbejde, og især med jeres... Tak skal du have. Med jeres nye, hvad er det for pisse? Med jeres nye projekt med flødebolle AS. Jeg synes, vi skal gå ned og spille noget musik, Willi. Det der, det giver... Og jeg håber også, at I får skrevet penge sammen nok til at komme til ishockey til næste år. En pukost? Og så synes jeg, at du skal købe billetter til Heino Hansens show her i løbet af næste på måned og tre shows. Hvis du ikke ved, at pukost er, så skal du da holde dig væk. Billetter, som du kan købe ind på heinohansen.dk. Ja. Og når du har gjort det, så skal du også købe billetter til DM i Impro, hvor du kan se folk som Nej, der er ikke nogen, der kender Palle Birk og hans gruppe UHA. Er det non-profit? Stil op til semifinalen og finalen i Impro. Og så vil jeg sige ikke bare forberede tusind tak til mine to gæster her, og tusind tak til Heino, og tusind tak til Palle Birk, der var tidligere. Og så må du have det rigtig, rigtig godt. Kan I have det i en pose? Hvornår er Danmark spiller første kamp? That is all. Du har lige lyttet til en lytbar podcast. Vi håber, du har lyst til at lytte til nogle flere.